Ja, jeg optager noget. Der skal være musik på. Dun, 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 dun. Fuck, de har bare mange G-apples. Der var creeper ikke. Orange, de har bare... Nå, men de havde lige noget, lidt creeper ikke. De har lidt creeper ikke omkring. Noodles. Bare ikke rigtig noget, jeg kan bruge. Okay, jeg lægger alt mit breaket armor derind, som jeg fik af Daniel og ham den anden. Yes. Hvad fuck er det her? Med hvad? Bare tænker du det som mig? Var det jer? Fuck! Op! Vi ses, Daniel! Vi ses! Hallo, lad være. Ikke efterlade mig. Kom nu, vi filmer. Ja, jeg kom tilbage. Fuck, man. Er jeg den eneste, der er her tilbage? Ja.